Right to Movement er en non-profit organisation og et globalt løber-community med løbere over hele verden. De løber for den grundlæggende menneskeret til fri bevægelighed. Men det synes ikke at være en menneskeret for palæstinenserne at løbe og leve frit. Og det er her, på Global Kulturassistentuddannelsen. Miriam, Gudrun, Anna, Digte, Nola, Katrine, Benedikte, Malou, Josefine, Therese og mig, Gabriella, vil tage til Palæstina for at mødes med unge palæstinensere, som er engageret i at arbejde for en verden, hvor alle har mulighed for at præge deres egen fremtid. Vi vil bringe deres fortælling med os hjem og bringe dem til livs igennem fotoudstillinger, filmfremvisninger, debatmøder og events, der appellerer til den brede befolkning. Men turens hovedformål er at deltage i Right to Movement løbet. Vi har brug for din hjælp til at betale for vores livsrejse. Alle beløber er taget imod med kyshånd, og hvis ikke vi når at samle 10.000 kroner ind, bliver dit donerede beløb overført tilbage til din konto via crowdfunding-sitet boomerang.dk. Flere informationer om vores tur kan læses under denne video. På forhånd tak.